Ved ekvator sker der en opvarmning af luften. Det er derfor dannes der et termisk lavtryk, hvor luften så vil sive opad og ud mod 30 grader nord og 30 grader syd. Ved den subtropiske jetstrøm finder man også de subtropiske højtryksceller, som er dynamiske højtryk. Dynamiske højtryk dannes fordi kolde og varme luftmasser, der mødes i højden, hvirvles omkring hinanden i nedadgående bevægelse. Den varme luft skubber den kolde luft ned. Så den varme luft her, og den kolde luft, der kommer hernede fra, skubber den kolde luft nedad, så den kommer ned mod jorden. Sammen sker heroppe, kolde luft kommer heroppe, heropfra, og bliver så skubbet nedad af den varme luft. Ved jordoverfladen blæser vindene væk fra højtrykket og ind mod lavtrykket ved ekvator. Og så dannes nordøst og sydøst passerer. De kommer simpelthen ind her. Vindene hele vejen rundt om ekvator sker det simpelthen det samme. Hvor så er, at alle vindene kører ind mod ekvator. Sådan der. Og så nu sådan her og sådan der. Nordøst og sydøst passererne konvergerer i den intertropiske konvergenszone. Det kaldes også ITK-zonen ved ekvator. Den ligger ved stregen. Fra de subtropiske højtryksceller er der også en nordgående vind fra den nordlige halvkugle og en sydgående vind fra den sydlige halvkugle, der blæser væk fra højtrykket mod mellembreddegraderne ved ca. 60 grader nord og 60 grader syd. Det er simpelthen, hvor der er et hvis ja. Det er simpelthen vinden, som der kommer ind her også. Alle vindene bliver påvirket af Coriolis-effekten. Derfor kommer vindene fra højtryk mod lavtryk ikke direkte, men skråt. Ved polerne, så sker der en så sker der en nedkøling, og derfor så dannes der et termisk højtryk. I overfladen der blæser vindene væk fra højtrykket mod polerne og mod et lavtryk. Det er simpelthen bare det samme, som der sker her, så vindene kommer væk fra højtrykket over mod lavtrykket igen, og det sker over hele jorden. Og de kolde og de varme luftmasser, der mødes på overfladen, hvirvles omkring hinanden i en opadgående bevægelse, og herved dannes der dynamisk lavtryk. Det er simpelthen, hvis vi har hernede ved jorden, så har vi så den varme luft, der kommer, vi har den kolde luft, der kommer herfra, og den varme luft, der kommer herfra. Og fordi at den varme luft er lettere end den kolde luft, så vil den varme luft blive presset op, mens den kolde luft bliver skubbet ind under. Luftmassen ved højden blæser fra den subpolare søstrøm henholdsvis mod nord og mod syd, og derved er cirkulationen i det globale vindsystem sluttet.